Opvarmning 1. Vi starter med sprællemand. Her kører vi 30 sekunder af hver øvelse. Du kører sprællemanden i det tempo, du synes er bedst, men bevæg dig i hele tiden. Så skifter vi om til at lave armcirkler. Start med den ene arm, skift over til den anden arm. Husk at køre begge veje rundt. Og til sidst så kører vi begge arme, også begge veje. Så skal vi have gang i en hoftecirkel, så du tager hænderne på hofterne og roterer stille og roligt rundt omkring din hofte, så du får bevæget dig hele vejen rundt ved at have lidt bøj i knæene og bevæge dig hele tiden i de 30 sekunder. Husk at køre begge veje rundt. Så kører vi over og laver knæcirkler, så sæt begge hænder ned i knæene, og så kører du bare rundt ned i knæene. Så kører vi et lægløft og et stræk frem. Hvis du ikke kan komme ned og røre dine tær, så er det ikke så vigtigt, at du kommer så langt ned og skinnebenet du kan med benene strukket ud. Kommer helt op på tæerne og falder lige frem med benene strukket ud. Så laver vi squats. Skub bagdelen godt tilbage og hold en ret ryg. Bevæg dig i hele de 30 sekunder. Prøv efterhånden som tiden går at de 30 sekunder går og komme længere og længere ned. Så skal vi lave vend bordet, så du stiller dig på alle fire og løfter det ene ben og den ene arm op og roterer op mod loftet. Det er en rygøvelse åbner, og hoften bliver også åbnet op, varmet en lille smule op. Vi prøver ligesom at bevæge ledene, så de er klar til det, vi skal til at i gang med. Sætter os ned og skal lave et twist, hvor vi sidder ned. Så kør armene ud fra brystet og roterer fra side til side. Det her, det er den sidste øvelse. Vi gentager igen 2 gange mere, så i alt 3 gange 30 sekunder af hver øvelse.